det her bevis vil vi bevise Pythagoras sætning, som er an plus bn er lig med cn. Okay, vi vil så finde arealet af det lille kvadrat, og det gør vi med at gange siderne. Vi ved, at siderne det er b minus a, så det skriver vi op sådan her. B minus a gange b minus a. Og det giver så b i anden plus a i anden minus 2ab. Så det her det er altså arealet af det lille kvadrat. Og vi mangler stadig at beregne noget af det, der er inde i det store kvadrat, og det er de 4 retvinklede trekanter. Og den måde, man behandler, eller finder arealet på en retvinklet trekant, det er en halv gange grundlinje gange højde. Og højden er b, og grundlinjen er a. Så det er... Er det 2 halve, eller? Og vi mangler stadig at beregne noget af det, der er inde i den store kvadrat, og det er arealet af de her 4 retvinklede trekanter. Og den måde, man beregner arealet på en retvinklet trekant, det er en halv gange højde gange grundlinje. Og højden, den er b, og grundlinjen er a. Så den måde, vi beregner det er en halv gange b gange a. Og så, fordi der er 4 af dem, er det så gange 4. Og vi kan starte med at tage en halvdel af 4, så det er 2 gange b gange a. Og det er lige med 2ab. Så arealet på de 4 retvinklede trekanter er 2ab. Okay, vi har nu arealet af det store kvadrat, som er cn. Vi har arealet af det lille kvadrat, herinde, som er bn plus an minus 2ab. Og så har vi de 4 retvinklede trekanter, som er 2ab. Så vi ved altså, at cn det er lige med det her og det her, på grund af det der er inden det store kvadrat. Så det vil vi lige skrive op. cn er lige med bn plus a og a. Plus a i anden minus 2ab plus 2ab. Og minus 2ab og plus 2ab, hvis vi udligner hinanden. Så det vil altså sådan her ud. Cn lige med bn plus an, og vi har der bevist Pythagoras. Kom nu. Så dermed har vi bevist, at a i anden plus b i anden er lige med c i a.